ζώο του κόμπου. Er du bange for? Er de der tatobøsser? Er det dem, du er bange for? Hvor lang tid skal du sidde? Jeg skal sidde 2 år. Det er meget simpelt. Enten smadrer du en, eller så bliver du smadret. Kan du fatte det? Jeg kan hjælpe dig. Med hvad? Jeg forstår, du skal hjælpe den der. Bergerne har fucket med os, man. Hvad snakker du om? Os hvad? Hvem? Du skylder mig nogle fucking penge, man. Fuck mig, man. Er du klar over det alvor, det her? Hvis det er grunden til, at alle jætterne ikke har på dig endnu, så er det fordi, den gamle, der har noget andet over dig. Du skaffer de penge. Hvilke penge?